Bror, den her telefon, den er fuldstændig koks. Prøv at se. Hej. Hvad laver du? Er du ikke en fucking mobil, eller hvad? Hvad fuck har du så? Og så sutter du pik. Okay, hvad hedder du? Jens. Jens hvad? Jeg hedder Arthur. Altså, hvis du er en robot, hvorfor kan du så ikke finde ud af at stave med store bogstaver? Hvad skriver du for det her? Jamen, så lav dig selv. Du er galt, du er en lorterobot. Ja. Hvor, ja, okay, vi ses, man. Din fucking luderrobot.